Så det kan godt være, at nogen synes, jeg ser lidt smart ud. Og, men det er faktisk ikke mig, der ser smart ud. Det, der er smart af mig, det er, at jeg har fået en ny mobiltelefon. Jeg har fået en Nokia 5210, som er sådan en sportstelefon, der er vandtæt og stødtæt. Eller ikke stødsikker. Og det er meget fedt, at den er vandtæt og stødsikker. Ikke? Så for eksempel nogle gange i weekend, hvis man går op på kanten af gyldetangen i en ordentlig brænder. Det sker jo. Den kommer fra Falster. Så kan jeg alligevel med. Så kan jeg sidde der og pisse lort til halsen. Så kan jeg lige stikke hånden ned i lommen, tage min mobiltelefon, ringe op til en kammerat og sige, du tror, det er løgn. Og den virker stadigvæk. Ja, det er bare fedt eller hvad? Og så har den indbygget termometer, det synes jeg er ret sejt. Jeg har sådan, hvis jeg endelig var syg, tror jeg ikke, det ville være mit første valg, men okay. Der er varmt herinde, og det har været varmt her i år, og jeg synes, det er fedt, når det er godt vejr. Og der, så er der nogen, der siger, jamen, der er ikke noget, som er det her dårlige vejr. Jo, det er der faktisk. Nej, fordi så må man bare finde på nogle aktiviteter, som der passer til vejr. Hvis nu for eksempel regner, så kan man lige tage en avis og lave en hal ud af det. Nå, eller så kan man vende avisen om, og måske bruge hatten som en båd. Der er noget, der hedder dårlig vejr. Nå, eller hvis det nu blæser, så kan man flyve med drage. Ja. Og skide sjovt at flyve med drage. Kom ud på en mark, så står der en jubel og sådan. Hvad fanden er det galt? Det er fedt, hva'? Hvad fanden skete der der? Jeg tror lige, det er begyndt at lyne også. Der er noget, der hedder dårlig vejr. Det er sjovt at lege, sådan noget. Man siger, at alle lege har et formål for at gøre en klar til voksenlivet og sådan noget. For eksempel med farmor og børn, så bliver man klar til voksenlivet, og når man spiller fodbold, så er det fantastisk at optræne motorik. Og der er sådan, at det er sjovt, når man ser på, for eksempel nu, jeg bor inde i København nu, og mange af mine venner, de har sådan, at det er totalt hårdt at vokse op inde i storbyen for børn, fordi at det er så miljøet, ikke? Det er bare så her hårdt, altså. Ej, det er det ikke. Det er meget hårdt at vokse op ude på landet, fordi man leger meget mere voldsomt ude på landet. Der er den her leg, der hedder pandesten, øjesten, næstip, mundlæb, have, bare gil. Sådan vidste jeg ikke meget, før jeg kom ind til København. På fald så er der bare pandeben, øjesten, mavepuster. Lad mig. Men man siger, at legene, de gør en klar, for eksempel som jeg sagde, far, mor og børn, så bliver man klar til voksenlivet. Og når vi leger røver og soldater også knægte, så gør vi også klar til parforholdet. Dum navn at give det egentlig, ikke? Røvesoldaten, lidt ulige kamp, ikke? Soldater, de har gevær og røver, de har en sæk, ikke? Okay, så kan du lige få den her. Hold op med det skyderi. Men der er ikke, grunden til, at det gør os klar til parforhold, det er, at der er ikke nogen konsekvens i røvesoldater. Jeg ved ikke, om I husker, at noget, bang, du er død! Nej, fordi så var det jo, vi sagde, at jeg kun lige blev snittet. Ej, du er død, nej, fordi så var det, vi sagde, at jeg tog en liv-op-pille. Ej, du er død, nej, fordi så var det jo, vi sagde, at så var jeg lige pludselig Superman, og så prallede kuglerne af og lige over på træet. Og det kan vi bruge i parforhold, hvis vi har været utro. Du har været utro, din svin! Ja, men så var det jo, vi sagde, at det ikke betød noget. Og så er vi glade igen, ikke? Og der er nogle lege, der helt tydeligt er lavet af drenge, og så nogle, der er lavet af piger. For eksempel kyssefang er lavet af piger. Og det gider vi fyre, eller vi gider det godt, men vi gider ikke stå ved det. Så det er altid noget med, at vi vil gerne have kys, men det er sådan noget. Okay, fibersprang, jævligt. Okay, tak. Hvis vi brændte ud på en græsplæne, og vi kunne løbe meget hurtigere end pigerne, men så var der måske kun ét træ på den her græsplæne. Det var så det træ, vi endte foran. Så, ærgerligt træ, okay, fanden. Hvis det var en lækker pige. Hvis det var en grim pige, så gik der nærmest ninja i lortet, ikke? Altså, så kunne man hoppe på en gren, der var 5 meter høj og oplevede sådan, fuck dig, mand! Nej, kom ned og få en trutter! Du er røvklam, mand! Nej, men jeg er smuk indeni! Ja, men der skal jeg ikke ind, vel? Husk, at hvis I er uheld for at spille noget kartoffelmel på gulvtæppet, så kan I lige fjerne det med noget rødvin. Det er et godt råd. Men jeg hader at få gode råd af folk. Især Mads Christensen. Mads Christensen er en fyr, der har skrevet en bog, der hedder Den Store Blærerøv. Og senere har han lavet noget, der hedder Modepolitiet sammen med Uffe Bukart. Og han har nogle gode råd til, hvordan man skal klæde sig som mand og gøre som mand. Og det kan godt være, at de råd, de virker i København og Aalborg og Aarhus og sådan noget. Man skal ikke få Falster, hvor jeg kommer fra. Altså, og der kan være klædeligt for nogle mand at gå en lysgabardinbuks eller en hørbuks. Ikke på Falster.
Der ryger du altså rundt for den slags, stille og roligt. Eller også så bliver du tilbudt et lift af en fyr i en lidt for lyserød traktor. Det er der ingen grund til. Så har hun lært, det er vigtigt for en mand at holde konversationen gående under en middagssamtale. Ja, hvis man sidder sammen med en interessant person, ellers så kan det sgu være lige meget. Der er ingen grund til at snakke med en idiot. Jeg hader at sidde til middagssamtaler, hvor man bliver bænket ved siden af den her halvfede, overvægtige mand på 50, der har lavet sine forinstuderede jokes, man så skal grine af. Men helt undskyld, kan du række mig kartoflerne? Ja, det kan jeg godt. Gider du række mig kartoflerne? Nå, så kan man spørge ordentligt bare. Gider du så række mig de franske kartofler? Ja, så er det godt, vi ikke skal snakke med dem. Og du er helt sikker på, når du får din mad, så kommer den her. Nå, så er der nok roende grisen, I bliver fodret. Nej, det er der så netop ikke, for det største sviner os alle sammen kunne ikke holde sin kæft, vel? Jeg gider ikke at se på det. Han har et råd, der hedder, det er godt for en mand at vide noget om vin, og sådan noget, så kommer man måske lige vin og sådan noget. Og man skal tænke på, at kvinder, de er som vin, de bliver bedre med alderen. Ej, det gør de ikke. Så har du ikke set min farmor, Mads Christensen. Hun er skidt, så er det slet ikke det, men hun har fået det her løse hud under armen, så hun har fået de her vinkedeller. Så når hun vinker to steder, hun vinker heroppe og så hernede, sådan. Hey. Han er en form for løs hud, der laver en form for et flyveærende, ikke? Jeg har aldrig set en springe ud for en 3-meter-vip. Det kunne være så meget. Kom tilbage, far og mor! Jeg flyver efter Vertos. Åh, fair nok, det kan jeg godt lide. Men hun var fantastisk at underholde også børn. Så lavede hun sådan en skyggeshow for os. Tændte en arkitektlampe og så et lag, og så stod hun om bagved. Se elefant! Åh, sejt. Se sovende elefant! Åh, sejt. Også det andet træs. Nej, ikke i dag. Åh, kom nu. Så smed hun BH'en. Se spaghetti! Men hun var simpelthen så sød til at underholde også børn, fordi at hun var simpelthen så sød til at underholde os børn, og hun var meget, hun er stadigvæk sød, men vi besøger hende ikke så tit mere, men hun stod tid. Som regel så stod hun meget tidligt op om morgenen, og så lavede hun boller til os, og det var fint nok at få friskbagte boller. Problemet var, at når hun begyndte at røre dej, så kunne hun ikke sove mere. Og så hun. Enten det, eller så var det farfar, der. Ej, okay. Men vi bliver jo alle sammen gamle. Der er ikke noget med, at kvinder bliver mere slatne. Alle bliver gamle. Altså, det gør vi jo. Og vi skal tænke over, hvordan. Altså, jeg vokser op med nettet, og jeg vil stadigvæk, når jeg bliver gammel, 60-70 år, sidder på plejehjem, så vil jeg jo stadigvæk bruge nettet til at søge information og oplysninger. Så vil jeg sige, kom og se en gang, Ejner. Prøv at se det her. Er det ikke fantastisk, hvad man kan i dag? Og så er hun kun 14. Sådan vil jeg jo stadig. Men udviklingen vil jo komme til at gå så stærkt, så det kan vi kan slet ikke sætte os ind i, hvor stærkt det kommer til at gå. Vi kan godt prøve at følge med som gamle, men helt sikkert, at udviklingen den vil overhale os. Vi har ikke en skid at snakke med vores plejer om det. Sådan, nå, hvordan går det så med din søn? Jamen, han er så lige død. Han har lige junket sig selv på det. Hjælp. Du snakker ikke særlig godt, hva'? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Næh. Skal vi komme videre? Ja, det tror jeg nok, vi skal. Det er sådan noget, man kalder improvisation. Det er, hvis man får sagt noget forkert, så komikeren har lyttet hurtigt, som for eksempel, hvis jeg vil nu for sagt, goddag Morten, og jeg skulle have sagt Jensen, så går jeg lige her, og så lærer sådan noget med det, skulle have været Morten. Idiot. Det prøver, udviklingen kommer til at, vi klipper det bare ud. Udviklingen, det kommer til at gå så stærkt, at vi har ikke en skid at snakke med vores plejer. Nå, vi laver din knæk sammen. Jeg har lige junket sig selv i hjælp på den nye psykopatfarmaka, hvor man rødglødende kanyler skyder det direkte ind i øjenæblet, så det kan komme op til hjernen. Nå. Ja, der kan man bare se. Ja, du skal tænke på, at dengang jeg var dreng, der sad vi og bare skød os med almindelig heroin ned i lysken. Det kan selvfølgelig lyde lidt kedeligt for dig, men du skal tænke på, at dengang var det ulovligt. Vi skal tænke over, hvad vi gør nu, for det kommer til at betale sig tilbage senere, når vi bliver ældre. Ja, for eksempel den her, jeg synes, at det er så afsindig fræk, når piger de får lavet de her tatoveringer lige op over lænden. Men der bliver den ikke.
Min kæreste, hun skal ikke tisse. Mm-mm. Det skal hun ikke. Når jeg skal pisse, så skal jeg pisse, og det skal være lige nu. Jeg kan sidde i en bil, holde ind til, siden jeg skal tisse. Ej, du må lige være ind til at sidde nu! Okay, kør. Færdig. Ikke min kæreste. Min kæreste, hun kan ligge i sengen sådan her, sådan. Ej, smerte blære min, den. Ej, min blære, den er lige ved, jeg kan da næsten der. Ej, hvor gør det ondt. Men så går du ned og tisse. Nej, jeg venter til morgen, jeg giver ikke sove godt, godnat. Så kan jeg fandme ikke sove mere, altså.